Når du siger bikube, mener du så den brummen, der stiger og breder sig i lysningen, og de små sorte pletter, vi får for øjnene, når vi går tættere på? Eller mener du de 10.000 sjæle, vi gætter på, at prikkerne og den sorte masse, vi skimter, når vi presser øjnene sammen og læner ansigtet mod bordets åbning?